det bedste. Vil du ikke godt læse en historie for mig? Jo, det kan du tro, jeg vil, Mille. Jubi! Lad os se. Der var engang en fattig bondemand. Hvor var der det? Ja, det var der. Og han kunne rigtig godt lide at prale. Men det er ikke altid lige smart. Og så en dag. Så der lader du lige tingene derovre. Ja, kan du så komme i gang? Flyt dig så. Hov. Hans kongelige majestæt, kongen! For søren. Goddag, herr konge. Hvad kan jeg hjælpe dig med? I anledning af min fødselsdag mangler jeg en gris. Er det noget, du kan hjælpe med? Jo, stik mig 5 dage, så kører vi. Det skal du få, gode bonde. Skal vi ikke fejre det med et bit glas? Jo, lad os det. Jo, så lige hjælp med mig. Hjælp med. Jo, jeg har jo på det der skal sige dig. Hun kan spænde hø om til gulv. Er det rigtigt? Det har jeg da aldrig hørt om nogen, der kunne gøre. Det er da klart. Du har ikke mødt hende endnu. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Send du hende med grisen i morgen, så tester jeg lige, om du taler sandt. Det siger vi. Hej. Hej, far. Jo, B. Nu skal du høre her. I morgen der skal du tage op til kongen med den bedste gris og har og give ham den. Nå, okay. Bondepigen ankommer! Goddag, herr konge. Her kommer jeg med fatters bedste gris. Men sandt, når man det ikke er bondens henrivende datter. Kom du med mig. Okay, så kommer jeg. Her skal du se. Alt det her hø, det skal du spænde om til guld inden i morgen. Hvad skal jeg? Det skal du. Ellers er det ude med dig. Så kom i gang, ikke? Undskyld, hvad? Hej. Nej. Hvordan i alverden skal jeg gøre det? Hej lille pige. Hvad sidder du der tude for? Jeg er så ulykkelig. Kongen vil, at jeg skal spænde alt det, jeg hører om til guld, men jeg aner ikke, hvordan. Stakkels lille pige. Jeg kan hjælpe dig, men det koster. Det eneste, jeg har, er den her halskæde. Hamsersnapser, den tager jeg. Så kan du bare lægge dig til at sove, så er alle dine bekymringer væk i morgen. Dejligt. Så, da det blev morgen igen, kom kongen ind meget tidligt for at se, om pigen havde gjort, som hun skulle. Han blev meget overrasket over at se, alt høet var spundet om til guld. Men kongen blev grådig. Han ville have meget mere. Så han vækkede pigen og førte hende ind i et nyt rum, hvor der var endnu mere hø. Og så smuttede han igen. Og så sad pigen igen og græd. Nå, så sidder vi her igen, hva'? Så lille mand, vil du ikke nok hjælpe mig igen? Jo, hvad får jeg til gengæld? Det eneste, jeg har, det er det armbånd. Hamsersnapser, den tager jeg. Tak. Og igen lå pigen sig til at sove, mens den lille mand spandt på livet løs. Tidligt næste morgen kom kongen ind og fandt alt høet var spundet om til det pureste guld. Og det var lige før han havde tabt kæben af bare forbavselse. Men kongen førte igen pigen ind i et nyt rum med endnu mere hø, der skulle spændes om til guld. Så her har du et rum mere, du kan spænde om til guld. Undskyld, jeres majestæt, men hvor længe skal jeg blive ved med det her? Lad os sige, det her det er det sidste rum, og hvis du når det, så tager jeg dig til min dronning. God fornøjelse. Tak. Lille mand. Lille mand. Hallo. Lille mand. Du kaldte? Jeg har brug for hjælp igen. Hvis du vil have, så må du give. Jamen, jeg har ikke mere at give. Jeg siger, at du giver mig din førstefødte søn med kongen. Så ordner jeg det her for dig. Ja, bare du hjælper mig. Okay. Den lille mand spandt igen på livet løs, og da kongen kom ind igen næste morgen, var rummet atter fyldt op med det pure guld. Kongen var meget glad, og brylluppet beholdt allerede samme aften. Et år efter, at de havde holdt brylluppet, fødte hun en lille søn. Hun havde fuldstændig glemt alt om den lille mand og deres aftale, men så lige pludselig. Så har vi lige en aftale, der lige skal overholdes. Nej, alt andet. Du, en aftale er en aftale. Nej,
ikke nok. Og så tuder hun sæt mig igen. Okay. Lad os lave en ny aftale. Hvis du kan gætte mit navn inden 3 dage er gået, så får du lov til at beholde din sag. Hedder du Anton? Nej. Johannes? Nej. Karl? Nej. Det var jeg må sende min tjener afsted. Hvornår kommer hun? Hun burde være her med den seddel med navn. For i alverden bliver hun af. Det kan da ikke tage så lang tid. Goddag, min kære dronning. Kan du gætte mit navn i dag? Hedder du Kasper? Med C eller K? Med K? Nej. Nå, hvad? Nå, så smutter jeg igen. Hey, der kommer du. Det var på tide, jeg har ventet dig. Goddag, min dronning. Nu skal du høre noget om noget mærkeligt, jeg har oplevet på min rejse. Heja. I dag jeg brygger, i morgen jeg bager. I overmorgen dronningens barn jeg tager. Hvor herligt, at ingen anelse har haft, at mit navn det er Rumleskaft. Det eneste nye navn, jeg har opdaget på min rejse, er Rumleskaft. Det navn har jeg aldrig hørt før. Tak for hjælpen, min tjener. Og så kan jeg lige gætte der, og så kan jeg lige gå hen. Jeg gætter på dig. Jeg gætter mit navn endnu. Det kan jeg ikke love, jeg har, men det kan vi jo finde ud af. Når du nu ikke hedder Kasper med K, hedder du så Kasper med C? Nej. Nå, men du skulle vel ikke hedde Rumleskaft? Nej. Det har djævlen fortalt dig. Hov, nu gik han vist til den gamle Rumleskaft. Hov, hvad er der sket her? Tillykke med bryllupsdagen! Levet lykkeligt til deres dages ende.